Hej og velkommen til endnu en episode af Marketing og Makeup. I dag skal vi tale om vedholdenhed. Det handler simpelthen om, hvordan vi sørger for, at vi får nogle resultater, og det er sjældent med de der quick wins, som ellers er så populære at gå efter i det store billede. Men det her det er resultatet af dagens anstrengelser, men lad os lige hoppe tilbage fra starten, og så lad os se at komme i gang. I dag skal det handle om det her med vedholdenhed. Der hersker ligesom sådan en opfattelse af, at det her med succes inden for sociale medier og med ens virksomhed og hvad ved jeg, at det er sådan noget, der sker hurtigt. Det er sådan en eller anden myte, der er opstået, fordi vi har set de her mirakelhistorier i medierne, og det folk selv er ude og fortælle om, når de ligesom mirakuløst dukker op af glemselen rundt omkring, at de har fået succes overnight, uden så meget som at blinke, så er de, så er de simpelthen blæst ind på himlen og bare fået kæmpe, kæmpe stor succes ud af stort set ingenting. Og det kan jo godt få en til at sidde og blive noget sådan mismodig, når man sidder og måske kæmper med en hel masse tiltag, og man ikke rigtig synes, der sker noget som helst. Og altså, amerikanerne kalder det consistency, jeg plejer at kalde det lange sejtræk. Man kan også kalde det vedholdenhed. Det er bare noget af, hvis jeg skal sige en ting, man har brug for at kunne, når man arbejder med markedsføring, når man specielt når man er selvstændig, men bare i det hele taget, når man gerne vil lykkes med at få hul igennem for den markedsføring, man laver, så er vedholdenhed, det er simpelthen noget af det aller, aller vigtigste. Fordi det er en myte, en kæmpe stor myte, det her med, at tingene bare, du ved, vip, vap, så er du lige ude og lave et par ting, og så får du succes lige med det samme. Det er simpelthen ikke min oplevelse, at det er det, langt de fleste de oplever. Det er det bare ikke. Og jeg bliver sådan lidt træt, når der er nogen, der er ude og skubbe på den der dagsorden, fordi det skaber et fuldstændig falsk billede af, hvad der skal til. Og det gælder både på de store linjer, men det gælder også i de små, mindre tiltag, man foretager sig i sin virksomhed. At det simpelthen handler om at blive ved, fuldstændig uoverladeligt, og sørge for, at du ikke taber pusten og giver op for tidligt. Fordi resultaterne, de indtræffer altså ofte efter et stykke tid. Jeg oplever det mange gange ved, at jeg for eksempel hører nogen, der jeg taler meget varmt for at holde webinar, som du sikkert ved. Og, eller det ved jeg ikke, om du ved, men det gør jeg. Fordi det er en genial måde at få hul igennem til et publikum og få mulighed for i ro og mag at formidle et budskab over længere tid end det format, du har i de der hurtige små formater på sociale medier, hvor du har 10-20 sekunder til at komme med en pointe, og så folk videre igen. De har en plads, det snakkede vi om i sidste episode, der handlede om video, så den kan du gå tilbage og kigge på, hvis du har lyst til det. Og husk i øvrigt lige at abonnere på kanalen, fordi så kan du ikke glip af de her udsendelser, der kommer med jævne mellemrum. Jeg har ikke besluttet endnu, om det bliver en fast ugedag, eller hvad der kommer til at ske. Det ser vi på lidt hen ad vejen. Men op et like hjælper også helt vildt meget, og gerne en kommentar på videoen også, så det kan vi lige få med i samme ombæring. Men så kommer jeg jo indimellem igennem med de her webinar, altså argumentet om, hvorfor det er en god idé at holde webinar. Og så oplever jeg lidt, alt for ofte desværre, den her holdning om, at det er så okay, jeg holder et webinar, men så skal der ligesom, for det første er der nogen, der siger, at jeg vil kun holde det, hvis der ligesom er en garanti for, at det virker. Og allerede der, så hopper kæden sgu lidt af, fordi det er meget, meget sjældent, at jeg kan vise nogen solide resultater ud fra én ting, de har prøvet. Altså et enkelt forsøg, og så skal vi ligesom kunne
kunne garantere, at det her det kommer til at virke helt fantastisk. Det kan jeg typisk aldrig fortælle mit publikum, fordi der er en masse ting, der skal være på plads, når du holder webinar. Fordi for det første skal du sørge for, at du har valgt et emne, der klikker med dit publikum. Noget, de har lyst til at tilmelde sig, så skal du sørge for, at du har lavet en fornuftig markedsføring af webinaret, så der er mange, der har lyst til at dukke op. Det vil sige, at hvis du kører annoncer, så skal man ind og kigge på, har vi valgt den rigtige målgruppe? Virker annoncerne, som de skal? Er landingpagen, altså den side, hvor man tilmelder sig, er den god nok osv.? Der er masser af løsdele, som man skal arbejde med for at være sikker på, at man ligesom har gjort det bedste, man kan for at få folk til at dukke op. Så skal man så samtidig, når de så dukker op, for først skal man arbejde på at få dem til at dukke op. Jeg ved godt, jeg taler nærmest webinar ned lige nu, men det er bare for at sige, at der ligger et stykke arbejde i det. Når du så har dine tilskuere med op til webinaret, jamen så skal du jo sørge for at afholde det her webinar på en måde, så folk de får lyst til at blive hængende og synes, det er værdifuldt. Og også, at de får lyst til at handle på det, som du har som budskab, det eventuelle salg, du har til sidst i webinaret, det skal du selvfølgelig også have gjort. Og det er bare sådan, at det er de færreste af os, der er 100 meter mester til at holde webinar, aller første gang, vi gør det. Sådan er det bare. Og jeg ved ikke, hvorfor det er, vi synes, det er sådan, det bør være. At hvis jeg har gjort mig umage med noget, hvis jeg har gjort en masse ting rigtigt, og jeg har brugt tid og energi på det, så bliver jeg dæleme fornærmet, hvis ikke det virker fantastisk i samme moment, det kommer ud til verden. Og hvad hedder det? Det er jo absurd et eller andet sted, for det svarer jo lidt til at sige, nu vil jeg prøve at spille basketball, fordi jeg vil være basketballstjerne. Så studerer jeg lidt, hvordan det er, jeg finder ud af, hvordan reglerne er, så pisker jeg ud på banen, og så hvis jeg ikke scorer 8 mål i første kamp, jamen så vil jeg aldrig nogensinde spille det igen, fordi så synes jeg, det var en fiasko. Det er lidt det, vi prøver at sige til os selv, når vi opgiver for hurtigt med de ting, vi laver. Med webinarer er det ligesom med så mange andre ting, nu er det ikke kun det, det skal handle om i dag, men jo mere du gør det, jo dygtigere bliver du. Og det er derfor blandt andet, at den her vedholdenhed, den kan noget. Det er det samme med podcast. Når du starter en podcast, altså hvis jeg kunne prøve at lægge mærke til det selv, hvor mange podcasts der findes, hvor der er udkommet 10 episoder, og så hører du aldrig nogensinde den podcast igen. Og det er simpelthen fordi, tror jeg, mange gange, at altså der kan selvfølgelig være mange grunde, men jeg tror, nogle gange det er fordi, at man har startet podcasten med nogle måske lidt urealistiske forventninger om, at nu starter jeg den her podcast, og så vælter det altså ind ad døren med muligheder, alt efter hvad det er, ens mål er med den podcast. Og så har man simpelthen undervurderet, hvor lang tid det kræver at producere podcasten. Man har undervurderet, hvor lang tid det tager for, at folk de opdager, at du har den her podcast og får lyst til at tilmelde sig. Du har måske slet ikke ligesom et system sat op for, hvordan du får optaget det her. Det tager tid at lave det. Du skal have nogle gode idéer til, hvad du vil tale om osv. Det er fedt at have en podcast, men det er også ligesom alt muligt andet et stykke arbejde. Og det kan man selvfølgelig sætte i system og blive smartere til. Det er jo det gode ved det, at den tid, jeg bruger på min podcast nu, er jo langt mindre, end jeg gjorde i starten. Men der gik meget lang tid, før jeg så resultater fra min podcast. Jeg havde lovet mig selv, og det er måske et vanvittigt mål, men jeg havde simpelthen sat mig for, da jeg startede min podcast, så havde jeg simpelthen sagt til mig selv, at jeg optager 100 afsnit. Ikke på en gang, men når jeg har lavet 100 afsnit, udgivet 100 afsnit, så må jeg beslutte, om jeg vil blive ved eller ej. Det er et lidt ekstremt mål, fandt jeg så ud af, for det er jo meget mere end et år, hvis du udkommer en gang om ugen, og så holder lidt pause en gang imellem. Men det gjorde jeg, og lige om lidt runder jeg faktisk 300 afsnit af min podcast. Men jeg er glad for, at jeg et eller andet sted satte et ret højt mål for det, fordi det betød egentlig bare, at selv de dage, hvor jeg undervejs var sådan lidt, åh mand,
skal jeg virkelig det her? Kunne jeg ikke bare lade være? Så er det sådan lidt, at det kan du faktisk ikke, fordi du har lovet dig selv, at du skal lave 100 afsnit, før du skal stoppe. Og det er måske et meget godt tip til, det behøver ikke lige være så ekstremt, men når du går i gang med noget, så kan det måske være meget smart, at man ligesom siger til sig selv, jeg kan muligvis ikke forvente resultater fra det her lige med det samme. Der går måske noget tid, før at jeg kan regne med, at der kommer hul igennem, så skulle vi lige måske give det lidt mere tid, lidt længere tid, før at jeg opgiver. Og det tror jeg bare er en sindssygt vigtig ting at tage med og sige, jamen, vi skal væk fra det her med, at vi tror, at vi bare kan få resultater ved at nærmest blinke med øjnene, og så vælter resultaterne ind af døren til os. Det er simpelthen ikke det, jeg oplever i virkeligheden. Det er ikke det, jeg ser hos alle dem, jeg rådgiver. Det er simpelthen, at det tager tid at bygge en tilstedeværelse op. Vi kan også tage eksempler med sociale medier. Hvis vi for eksempel tager altså selv nogle af de steder, hvor du har mulighed for stadigvæk at bygge noget publikum op. Igen, jeg synes, Facebook er blevet, det har jeg vist talt lidt om før, det er blevet sindssygt svært. Så Facebook er nok det dårligste eksempel, fordi at det bare er, det tager uendelig lang tid. Du kan stadigvæk godt bygge et publikum op, for eksempel på Instagram, hvis du lægger kræfter i det. Men igen, for det første skal man ind og studere på, hvad er det, der virker på platformen lige i øjeblikket, og så skal man altså også ind og bare blive ved. Altså, og man skal have prøvet nogle ting af, man skal fortsætte, man skal blive ved, man skal gøre, altså man skal simpelthen have den der vedholdenhed, altså bide sig fast i bordkanten, og så blive ved, selv de dage, hvor det ikke er sjovt. Fordi hvis du går ind, for eksempel, og siger, nu vil jeg vokse på Instagram, så nu, jeg har hørt, at de der reels skulle være smart, så nu går jeg ind og laver en reel, og hvis det ikke virker, så skrider jeg igen. Jamen, så vil jeg næsten sige, så kunne næsten lige så godt lade være. Altså, fordi det kommer ikke til at få fat. Du risikerer meget hurtigt, at det er fuldstændig spild af krudt. Fordi det ene blip på radaren, det gør ikke, at der er nogen, der nu ved, hvem du er, og har lagt mærke til, hvad du foretager dig. Så det vil simpelthen være, det er spild af kræfter, hvis du sådan laver et blip her og et blip der, og aldrig sådan rigtig konsekvent gør det. Så mit bedste råd, det er i virkeligheden at sørge for, igen, det er nok det der ord, vi bliver ved med at vende tilbage til i den her udsendelsesrække. Du skal have en strategi. Hvis du nu sætter dig ned og siger, for eksempel, lad os bare tage eksemplet for den her, de her videoer, jeg laver for dig her, altså det her marketing og makeup. Det kommer ikke ud af ingenting. Det kommer ud af, jeg forklarede det lidt i første afsnit, hvor det handler om video, så det synes jeg, du skal gå tilbage og se, hvis ikke du har set den udsendelse. Det handler rigtig meget om, at video er fuldstændig umuligt at komme udenom. Jeg har jo det samme antal timer i døgnet som alle mulige andre, så jeg satte mig ned og tænkte, okay, hvordan kan jeg få arbejdet noget mere video ind i min markedsføring. Jeg har allerede min podcast, den bliver ved med at udkomme en gang om ugen. Så laver jeg små videoer. Jeg satte mig ned og lavede en hel dag med video-batching her for nylig. Og det gør jeg et par gange mere her i den næste tid, så jeg ligesom får dækket mig ind for en lang periode, så jeg ikke sådan skal det hænge over hovedet hele tiden. Og så tænker jeg, hvordan kan jeg lave noget mere indhold? Skal jeg udvide podcasten? Skal jeg, hvad skal jeg gøre? Og så tænker jeg, nej, nu laver vi en strategi, der hedder, hvad nu hvis jeg får det her kombineret? Der er masser af emner, jeg kan tale om i de her udsendelser. Jeg skal alligevel lægge min makeup. Ja, jeg skal ikke. Jeg lægger min makeup alligevel hver morgen. Jeg er jo sådan en, nu har jeg ikke talt om det i første afsnit, jeg elsker makeup. Jeg synes, og kalde mig gerne overfladisk. For mig er det næsten terapi at sidde og lægge makeup. Jeg elsker at lege med farver. Jo mere gråvejr det er udenfor, jo mere skruer jeg op for farverne i makeupen. Hvorfor ikke samtidig optage, at jeg sidder og taler om nogle relevante emner inden for marketing?
Så kan man sige, der er nogen, der vil tænke, det dele med træls, der sidder og glo på, at hun lægger makeup. Jamen, herregud, så er, står det jo egentlig frit for at sige, en frit for at sige, ah, det er ikke lige mig. Man kan så nøjes med at lytte til det, man behøver ikke at se mig samtidig. Som sagt, så overvejer jeg, om det også skal udkomme som podcast, men indtil videre er det mest tanken, at det bor her på YouTube. Så nu ser vi, hvad jeg lige finder på der. Men simpelthen lidt længere indhold, der lige gør, at jeg kan få lov til at gå lidt i dybden med nogle af de her emner, som jeg synes er sindssygt vigtige. De her pointer, vi har brug for at beskæftige os med, når vi laver markedsføring, uanset om du er selvstændig eller om du er en del af et marketingteam. Hele den her, altså alle de her emner, som jeg synes er relevante at tale om, og hvor jeg kvæg min erfaring og ja, alt det, jeg arbejder med, synes jeg har nogle pointer, som er værd at dele med dig, der måske ikke sidder med den indsigt, som jeg har. Så det var simpelthen et eksempel på, at jamen, der har jeg sat mig ned og sagt, nu prøver vi at lave en udsendelsesrække. Jeg har ikke som sådan sat et tal for, hvor mange skal der udkomme af de her. Fordi jeg lige synes, jeg skulle lige prøve det af. Og jeg kan jo mærke nu, det kan godt være, at jeg lige skal arbejde lidt med noget lidt bedre kvalitet af videoen. Det beklager jeg. Og lyden og sådan noget. Det kan godt være, at der kommer en lille knaphulsmikrofon og lidt større kamera. Jeg har kameraet. Det er bare et spørgsmål om, jeg skal have det gravet frem og lavet det op og stillet op på et stativ. Så kunne det godt være, at der lige bliver oppet lidt på produktionskvaliteten. Det er også lidt underligt, der er sådan en kridhvid væg her for eksempel. Alle de der ting, det kunne man godt arbejde lidt med. Men prøv at høre, det er detaljer. Det finder vi ud af. Ideen er simpelthen, vil det give mening i forhold til min markedsføring, at jeg har det her format, hvor jeg har mulighed for at sidde og lave lidt dyberegående indhold om et enkelt emne på en lidt afslappet måde? Ja, det synes jeg faktisk, det kunne. Så derfor så var det her, der blev løsningen for mig. Jeg kunne selvfølgelig godt bare have siddet, tændt kameraet og lavet den samme udsendelse, hvor jeg ikke sad samtidig og multitaskede her og skulle prøve at lade være med at stikke mig selv i øjet med en mascara børste. Men et eller andet sted synes jeg egentlig, det er lidt hyggeligt. Det kan være, at du ikke er enig med mig. Jeg vil super gerne høre fra dig i kommentarerne. Fortæl mig, hvad du tænker om ideen med det her. Men der skal der udkomme nogle episoder, fordi jeg ved jo godt, at når jeg lige pludselig efter en mega lang pause, hvor jeg ikke har udgivet noget som helst på min YouTube-kanal, den har aldrig sådan rigtig fået en alvorlig chance for at kunne noget, så bliver jeg nok ikke bestormet med views til at starte med. Derfor ved jeg jo også godt, der skal jo udkomme. Jeg skal jo blive ved med at udgive videoer, og jeg skal jo blive ved med at udkomme med noget. Det kan jo ikke nytte noget, at jeg tænker, nu udgiver jeg to videoer med det her tema, og så sætter jeg mig ned, og hvis der ikke kommer 4 millioner views på hver app, så gider jeg aldrig mere. Sådan er det jo ikke. Altså for langt de fleste af os, der er det jo bare ikke sådan, det foregår. Der bliver vi nødt til at blive ved. Vi bliver nødt til at bide os fast, og så bliver vi nødt til at fortsætte med de ting, som vi havde tænkt os. Man kan ikke tale samtidig med, at man gør det her. Den her, den bliver jeg simpelthen lige nødt til at anbefale. Altså, der er intet, der er sponseret eller noget som helst. Det kan I godt regne ud, så selvfølgelig. Den her, den hedder Note BB Lip Corrector. Jeg aner ikke, hvad det der BB Lip Corrector, det egentlig gør. For mig at se, at det er sådan en mellemting mellem en lipgloss og en læbpomade. Jeg har købt den i normal til ja, et eller andet 30-35 kroner. Den er ikke særlig dyr. Den her har farve nummer 3. Det er sådan en meget naturlig læbpomade, som virkelig lidt lipgloss-agtig, som gør, at man, altså det er bare rart at have den på. Så den er jeg sindssygt glad for, så den kan jeg anbefale. Ja, godt. Nej, så det handler simpelthen om, at det er godt at minde dig selv om, hvis du er en af dem, der er tilbøjelig til at give op for let. Og jeg ved godt, det er et super øvet budskab, men det er ligesom med træning. Altså når jeg går ned og træner i mit center, og jeg er ved at genoptræne mit knæ, og det er del med hårdt arbejde indimellem. Når jeg går ned i det træningscenter, hvis jeg nøjes med at gå ned en gang og sige, så nu har jeg den onde lyn med at træne knæ. Det var så det, så nu er jeg fit for fight igen.
Det ved vi godt rent logisk, at det er jo ikke rigtigt. Det er jo ikke sådan, det kommer til at ske. Så det er nøjagtigt det samme, at vi er nødt til at blive ved for at se de her resultater. Det er det her med at blive ved med at tage små skridt hver dag i den rigtige retning. Men det kræver, at du har retningen. Altså det er igen tilbage til strategien. Hvis ikke du har strategien for, hvorfor du gør det, så bliver det alt for nemt at stoppe og holde op, fordi så bliver det sådan, jamen så er det jo lige meget. Så kan jeg jo faktisk lige godt lade være, fordi der er ikke noget særligt mål med det. Hvis du sætter dig et strategisk mål for den aktivitet, du er i gang med, hvad er det, du vil opnå, så kan du gøre det, så kan du lære af det, så kan du tweak det, så kan du blive bedre, og så kan du blive ved. Det er simpelthen opskriften på at lykkes med stort set alting i markedsføring. Jeg håber, at den her lille udsendelse gav lidt stof til eftertanke. Igen, fortæl mig rigtig gerne i kommentarerne, hvad du synes, om du kan bruge det, om du har noget at tilføje til mine pointe. Og husk at abonnere på kanalen, det bliver jeg sindssygt glad for, fordi det er den måde, at jeg kan se på, at du er interesseret i det indhold. Hvis du også klikker på den lille klokke, så får du notifikationer om, når jeg udgiver nye videoer. Så det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Så med de ord, så vil jeg bare ønske dig en fantastisk dag, og så håber jeg, at vi snart